all down four. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that make me. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things. Ej, den er god kvæl. Det er sådan en stor ting, jeg fik. Det er sådan en lampe af min mor. Sådan en studielampe. Ej, det er dårligt. Ej, for at sige det. Her. Og hvis der er nogen, der under os, så sidder vi inde i en stue, der bare ruller der med planter. Ja. Og så det er sådan en studielampe, hvis I ligesom kan fornemme den, og det var egentlig bare fra IKEA, den fik jeg af min mor, fordi hun synes, jeg lige skulle have en, og det var ret nice. Så fik jeg et tøjstativ, det er ikke helt orden nu, men der er sådan en rest hernede, hvor man kan Maria, stå. Her den anden dag, ikke? Jeg tror, det var onsdag. Kunne du ikke høre, at der var noget, der kastede? Jo, jeg kunne. Det var mig og Emma Alberte, og der sidder et tøjstativ. No, ja. Og så, altså det er ikke lige helt ordentligt. Der er nogle bronzebøjler, det kan jeg ikke se. Dem vil jeg godt have nogle flere af. Fordi at det ser sådan mega uordentligt ud. Jeg skal have de bronzebøjler, det er mega nice. Carla, de ligner sådan nogle hagebøjler. Og så er min farmor, der fik jeg sådan nogle vaser her. Og jeg fik også en mundkub af hende. Det har jeg bare ikke et billede af. Det her, det er sådan nogle kælervaser, de er så flotte. Og de står på sådan et fad, jeg har på mit sofabord. Og jeg vil gerne lige sige tusind tak for alle mine gaver, og jeg er mega glad for dem. Så det kan jeg virkelig glad for. Fik du seriøst den her julegave? Ja, den her, den fik jeg faktisk også af min farmor, og jeg fik også... Ej, vi hørte mega ondt. Vera og Vilma, de gav ikke mig julegaver, men jeg gav dem. Så har de bare givet mig en god fødselsdagsgave. Maja, jeg plejer altid at give Vilma og Vera en julegave, og så plejer min mor og far at købe en julegave for Vera og Vilma til mig. Og en fødselsdagsgave. Der var på et tidspunkt, at Vilma gav mig en fødselsdagsgave i en bog, der hed God Jul, Vilma. Hun er så selvoptaget der. Altså, ja. God nej, jul, Vilma. Var det ikke også der, hvor hun tog poten derpå, og så nej, lige så var fast, og så tog du den væk. Fokus. Du. Ja. Okay, og jeg fik sådan en skål her, og den her fik jeg også i roselysrød, som så er min yndlingsfarve. Wow. Og så fik jeg den også i orange. Og dem kan jeg have på værelset. Altså... på værelse, hvis der skal være nogen, noget, jeg bagte i nogle pebernødder eller et eller andet. Det er mega nice. Og dem fik jeg af min farmor. Og af min storesøster, der fik jeg sådan nogle, jeg havde ønsket mig. Sådan nogle her ringe her. Du har sgu da de. Nej. Ja, du har... Åh, ja. Oh, den er Carla. Så er jeg lige for den. Sådan. Så fik jeg bare de her... sølvringe, helt almindelige nogen, og de var så fra guldsmeden. Min storsøster er rigtig flot, så hun har dem også selv, og så sagde jeg, dem ønsker mig. Så gav hun dem så selvfølgelig. Hun har også givet mig alle de her huller, der er her. Ja, det, hun har fået et nyt hul fra hvert år i fødselsdagsgave. Nej, det er nederste, det fik jeg for 7 år siden. Men som 10-årig, der fik du det andet hul, og som 11-årig, som sidste år, der fik du det tredje hul. Mm. Det er rigtigt. Og af min onkel, der fik jeg bare sådan en neglesæt her for de pen, kan du huske, din onkel? Det er en, der hedder Mike. Nå jo, jeg ved ikke. Og hvor der er alt muligt nice, hvor der er to de pen neglelakker, og så er der sådan noget klister eller jo. Har du ønsket dig det? Nej, men jeg synes da egentlig, det var meget nice. Du må da godt prøve noget af det, Karla. Jeg tænkte lige på dig, der var fik den. Jo. Ja. Og så er mine to kusiner og min onkel og min... Moster, der fik jeg sådan en Essie-nejlak her i rose glimmer, og den har jeg egentlig på, man kan bare ikke se den så godt. Og den er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for, fordi at rose, det er min yndlingsfarve, og jeg har aldrig sådan en helt, altså en farve nejlak på, fordi at det går altid rigtigt. Og nu når vi er ved nejlakker, så fik jeg også den her. Jeg prøver altså lige din gren. Ej, den er god. Nå jo. Ej, det er sådan... Det er sådan dyr, jeg fik den i en film. Det fortæller sig. Så den her, den fik jeg af min ven, Gabriella. Og der fik jeg også en lipstick her. Prøv lige fra Vivad Made It Look Good. Og der står ikke, hvad for en farve der er. Jo, der står en ny... Er det sgu da den samme farve, de der to? Ja, det er. Ej, okay. Jo, det er det. New Trail, tror jeg. Trail? Jeg ved det ikke. Også af min moster og mine to kusiner og min... onkel og kusine. Nej. Der fik jeg også en NYX lipstick. Jeg havde ønsket mig sådan en Kylie Jenner lipstick, men den her, den har de samme funktioner som er det ikke det der hedder funktioner? Jo. Som en Kylie Jenner lipstick. Jeg kan jo mega godt have det der Kylie Jenner. Hvad er det? Ja,
Har du set det på Snapchat? De er så flotte. Ja. Og den er i farven Istanbul, og den er, altså, er Istanbul, det hedder ikke et land. Det er en hovedstad i Tyrkiet. Og der, den, ja, den er samme farve som den, jeg ønsker mig, Kylie Jenner. Ting, ting. Og ting, så fik jeg sådan en her. Den er sådan, nej, sådan en stempel, som ser sådan her ud. Det er sådan meget lidt, som jeg fik af nogen. Min storsøsters fars ekskæreste, som vi kender meget godt. Og så er det bedste. Så er det bedste, Marie. Så fik jeg sådan en hands cream. En håndcreme. Som var i, med den 24. Jeg fik sådan en masse julekalender, hvor man fik en gave hver dag. Så fik jeg bare sådan den 24. Jeg troede, det var en parfume, men så var det bare en håndcreme. Men den er meget god. Ja, den er mere jo i håndcreme. Ja. Og... Den lugter bare underligt. Prøv lige lukke. Den lugter altså ret underligt. Jeg kan ikke lide den. Nå. Okay. Åh, nice! Ja. Jeg fik af min bedste far, der fik jeg sådan en Elisabeth Arden sæt, som mange YouTubere også har fået noget for Elisabeth Arden. Men det her, det er så hele sættet. Det her, det er så hovedpaletten, hvis man kan sige det på en eller anden måde. Så det her, det var bare noget, der var siden af i den der. Men det ser egentlig sådan her ud. Den her ting, den er meget faglig, men jeg kan egentlig meget godt lide den. Så ser den sådan her ud, og de er mega flotte farver, og her er bronzer og highlighter. Så er der en læbestift her. Ja, nej, jeg gider ikke tage noget. Og så er der en gloss. Der er en mascara. Og så er der en eyeliner. En blyants eyeliner. Hvilket er lidt nederen, men jeg synes, det er mega god. Og øjenskyggefarverne, de er rigtig gode til at... De er meget nude, og rigtig gode til at... Og... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Og så det der tilbehør, der var ved siden af, der fik jeg 3 pensler. Ja, den sidder så mega godt på. Til det her, det er nok til blush og bronzer, men jeg bruger egentlig bare den her til bronzer. Og så bruger jeg den her til globelinje, de her 3 pensler her. Og de er mega dejlige. Jeg elsker dem. Og... Ja. De er og de sætter sig, ja, det er de. De sætter sig rigtig godt på huden. Siden af, der har jeg hørt, der også 2 glosses med, der var også en gloss i selve hovedpaletten, kalder den. Og det er også for Elisabeth Arden. Nå ja, de hørte jo egentlig med. Så var der en læbestift med, som også var i hovedpaletten, og der var en til læbestift, den er bare hjemme med min far. Mm. Og så fik jeg sådan en her, som jeg egentlig ikke ved, hvad er. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kunne forestille mig, at det er sådan en, der sætter sig godt på huden. Mm. Du. Marie, det er jo make-up-fjerner. Nå. No. Ja, det ligner bare sådan dyr fornemme, så kunne jeg da ikke lige forestille mig, det var make-up-fjerner. Det står der. Jeg troede Elisabeth Arden, det var et dansk mærke. Ja, og det var så det, Elisabeth Arden sætter. Nej, jeg har også det her. Og af min far, altså jeg fik, min far sagde, at du får ikke nogen stærke store gaver i år, men det fik jeg så, fordi at jeg har også fået en, jeg har fået skateboard af ham, jeg har fået noget ridetøj af ham, og jeg har fået en iPhone 6 af ham. Så han sagde, at jeg får ikke lige helt de store julegaver, men jeg fik sådan en cardigan, hvor der er sådan en bælte bagpå, bare sådan en helt almindelig sort en, og det er ikke så meget over det. Og så fik jeg bare sådan en helt almindelig sort skjorte, som jeg nogle gange tager under en sweater. Bare meget enkelt. Så fik jeg også, og alle dem der, eller begge ting, dem fik jeg min far. Og så fik jeg sådan Jimmy Choo parfume her, som jeg ønskede mig. Og det startede egentlig med Carla, hun havde en prøve fra sin mor. Og jeg tænkte bare, det dufter godt. Den er meget naturlig, men så på den anden side er den ikke naturlig, men den dufter specielt og naturlig. Så tænkte jeg, den skal jeg have. Så fik jeg den så selvfølgelig. Og jeg fik den i den lille, fordi det er fordi, det er det billigste parfume. Og af min fars bedste ven Jakob, som er lidt for en onkel for mig, og hans kæreste, og hans lille dreng Mace. Så fik jeg så nogle bukser her. De er mega lange, men jeg kommer nok, de er sådan rigtig, rigtig lange. Det er bare sådan nogle helt almindelige nogen. Og det er Demin, ikke Dr. Demin, men store søster, hun fik faktisk nogle Dr. Demin, men det her det er bare Demin for børn, tror jeg. Ja, og så... Jeg ved godt, det lyder lidt mærkeligt, men så gav jeg mig selv en lille fødselsdagsgave, som vi lavede i billedkunst. Og der var sindssygt, ej Carla, den her ligger
der, ej, jeg kan slet ikke se det. Der fik jeg sådan en lavet billedkunst, hvor vi tog et syltetøjsglas og sådan noget vand. Og hvis man kan se det, så er det Kendall og Kylie, fordi jeg bare blev mega stor fan af dem her på det sidste. Det har altid været, men nu er det sådan, nu er jeg sådan, går meget op i dem. Og det synes jeg er mega nice, fordi at det er sådan lidt en julegave, jeg givet mig selv. Det skal der også være plads til. Yeah. Jeg har også fået en hel masse andet, jeg sikkert bare glemt det. Jeg har fået noget andet, jeg tror bare, jeg glemt. Nå jo, man skal Carla. Okay, jeg ved ikke, om man kan se det, men jeg fik også en gave. Carla, vi var over på gave, og så fik jeg sådan en sort en her, sådan en lille sort sten, som jeg bruger til min tredje hul. Jeg har den også i den anden. Og jeg synes, den er virkelig, jeg skal også lige have nogle andre sort, men jeg mener også, jeg har nogle sort smykker. Og jeg vil også godt have nogle andre nu, og jeg er virkelig glad for dem. Tusind tak, Carla. Dem er jeg altså rigtig glad for, fordi at de er meget naturlige. Og jeg bruger dem meget. Jeg har faktisk brugt dem lige siden, at... Ja. Og så fik jeg af min mor også, som jeg lige glemte. Carla fik dig. Ej, okay. Det var lidt ondt. Så fik jeg sådan en pelsjakke her. Kan I fornemme den? Den er faktisk... Den er faktisk blå. Der er... Der er sådan en blot skær over. Og det er sådan langærmet uden lynlås, fordi jeg synes, det ser så latterligt med. Uden med lynlås. Den er så nice. Og den fik jeg min mor. Og jeg havde ønsket mig den i mega lang tid, hvor jeg sagde sådan, nu køber jeg den pelsjakke selv. Nej, Marie, hvis du får den i julegave, så vidste jeg bare, at jeg fik den i julegave. Jeg er så dårlig til at holde på sådan noget med mor. Og jeg er også mega glad for den. Jeg elsker den. Okay. Det var alt for den her video. Og tusind tak, så fordi ses. I så med. Ses vi i næste video. Oh, you are, hold your head.